Velkommen til. Tak. Vi er ved at få familieforholdene på plads. Det er i orden. Fritidspædagogikken i Aarhus er under udvikling. Når skolesystemet fokuserer på boglighed og målbarhed, giver det klubber og ungdomsmiljøer en ekstra mulighed for at se på det hele barn gennem kreativitet, musikalitet og skaberkraft. Et af de mange tiltag i Ung i Aarhus i 2014 var en temadag på det jyske musikkonservatorium, hvor vi sang, dansede og fik energi. Når vi vil bygge på kreative kompetencer i arbejdet, er der ikke noget bedre end at træne sangmusklerne, før vi diskuterer de pædagogiske mål og midler. Det vil sige, at hverdagen kommer til at være, efter tid i hvert fald, noget som man kender godt. Og det har en masse store fordel. Det betyder, at man kan koncentrere sig om at gøre de vigtige ting. Men allerførst, 3 minutter skal I fortælle, hvor I jeres tidligste barndomsminder er. Gerne i forhold til en weekend hos jeres mor, eller var i børnehave, og hvor I har gået i skole. Det er meget, meget at komme igennem på 3 minutter. Så hjælp hinanden til at være skarp. Jeg skal ikke så langt tilbage. Jeg kan ikke så langt tilbage. Vi tog udgangspunkt i vores egne forskellige personlige og faglige baggrunde, for derudfra at diskutere de pædagogiske udfordringer, som vi møder i hverdagen. Fagligt havde vi især fokus på kreativitet og fællesskab. Børn og unges hverdag kan føles presset, og de har brug for autentiske voksne, som både kan give dem ro og modspil. Unge efterlyser blandt andet kreativitet, humor og engagement. Det er ikke så vigtigt at være eksperten, men at vise, at vi er der. Det er hårdt at tale fag, så vi måtte lige op og svinge benene. Ja, wow, det er hårdt arbejde med rytmer og modrytmer, ligesom det til daglig er en del af arbejdet at håndtere medspil og modspil. Derfor var det helt fortjent at slutte dagen af med lidt børnerock og så en tur ud på Aarhusbugten.